Det er en interview med Ulrik Hein Boe Nielsen fra Tomrup Kiste, Danmark. Ulrik, hvor længe har internetbedemænd eksisteret på det danske marked? Internetbedemændene kom på det danske marked i 2010. Og hvor stor en markedsandel har internetbedemænd i Danmark? Jeg vurderer, at de har en markedsandel imellem 5 og 7% på øjeblikket. Vokser internetbedemænd stadigvæk, eller har deres markedsandel stabiliseret sig? Altså, det virker som om, at de har toppet i 2015 for et års tid siden. Og i dag ser det ud til, at de ikke nær har den dominans på markedet, som de tidligere har haft. Tjener internetbedemænd penge? Altså, ud fra det vi kan se, er det ikke lykkedes dem at tjene penge indtil nu, og det har egentlig en simpel forklaring, fordi jo flere led man kobler ind, jo flere mennesker er der skal tjene penge, og jo flere udgifter følger der med. Og da internetbedemænd jo ikke er bedemænd, men IT-mennesker, så har de jo hyret andre mennesker ind til at lave arbejde for sig. Og det gør, at de samlet set har et omkostningsniveau, der minder meget om almindelige bedemænds. Hvilke indflydelse har internetbedemænd haft på det danske marked? Det har påvirket markedet rigtig meget igennem de sidste 5 år. Det vil sige, at det har åbnet markedet op, sådan at i dag er det helt almindeligt, at man annoncerer med priser, eller at man har priseksempler på sin hjemmeside. Og det har også gjort, at for den enkelte forbruger er markedet blevet mere gennemsigtigt. Og hvordan har de traditionelle bedemænd klaret konkurrencen? Blandt andet så det med åbenhed, men er der andre ting? Altså, i starten var man delvis lammet, og så er det klart, at så finder man ud af, hvordan markedet fungerer. Og i dag har traditionelle bedemænd lært, at en ydelse fra en internetforretning er ikke det samme som en ydelse fra en almindelig bedemand. Når man køber en begravelse på internettet, så køber man principielt en gør-det-selv begravelse. Det betyder, at nogle ting skal man selv sørge for, og vigtigst af alt, så jeg plejer at sige, hvor sidder aben henne? Og hvis man køber en begravelse ved en internetbedemand, så sidder aben på forbrugerens skulder. Det er forbrugerens opgave at få det til at lykkes. Og vi har set mange eksempler på, at det er gået galt. Køber man en begravelse ved en traditionel bedemand, så sidder aben på bedemandens skulder. Det vil sige, at han har eller påtager sig ansvar for, at begravelsen bliver sådan, som familien ønsker. Og det svarer lidt til, om man køber et hus som en gør-det-selv byggepakke, eller man køber et nøglefærdigt hus. Det er klart, at et hus, man selv skal bygge, er billigere end et nøglefærdigt hus. Men hvis man vil have en garanti for, at tingene er færdige til tiden og udført korrekt, så er det nok bedre at lade professionelle tage over. Ja. Hvilket har vist sig at være den bedste løsning til at klare sig mod konkurrencen for internetbedemænd? Altså, den bedste løsning, det er at være åben omkring priser. Det er at lægge vægt på det personlige, altså i sin markedsføring. Lægge vægt på personlig markedsføring af enten sig selv eller sine medarbejdere. Fordi at den ydelse eller det internettet tilbyder, det er en anonym ydelse, hvor man ofte ikke kan se nogen adresse på forretningen. Man kan ofte ikke se, hvem der reelt ejer forretningen eller driver forretningen. Så jo mere personligt man kan få sin forretning til at fremtræde udadtil, jo bedre kan man forsvare sig imod internettet. Det handler simpelthen om at have et stærkt brand, og det handler om at være meget bevidst om, hvilke billeder man bruger på sin hjemmeside, og hvad man gør i sin markedsføring. Ja. Og når internetbedemændene snakker pris, og det gør de, fordi det er det eneste, de kan byde ind med. De har ikke andet. De
De har ingen relationer, folk kender dem ikke. Personalet, der kommer, kender man ikke. Så det eneste, de byder ind med, det er pris. Og der skal den traditionelle bedemand byde ind med service og værdighed. Tak skal du have.